velkommen til programmet Bremen Debatten, der i aften sætter fokus på det allervigtigste politiske tema lige nu, nemlig formandsvalget i SF, som jo afgøres i morgen og som kan få store konsekvenser for den siddende regering. Også velkommen til jer, mine gæster, Astrid Krag, Annette Wilhelmsen. Ja. Og tak fordi I kom. Lad mig starte med dig, Astrid Krag. Hvorfor er du den bedste formand på SF? Jamen, jeg mener altså, at jeg er den bedste til formandsvalget kvæl min mangeårige erfaring og arbejdsvilje inden for partiet, bum! Der er jo mange folk, der nok vil mene, at du gør det, fordi du simpelthen bare er magtliderlig. Ja, men det er kun folk, der har mødt mig! Og dig, Annette Wilhelmsen, hvorfor er du den bedste kandidat? Det ved jeg ikke! Jeg synes, det er rigtig svært at svare på det spørgsmål, når du stiller det lige præcis på den måde her. Kunne du komme med et bud på, hvorfor du vil være den bedste formand for SF? Altså, jeg tror, min primære kvalifikation, det er, at jeg ikke er Astrid Krag. Ah! Det er det, vælgerne flygter fra jeres parti i hovedtal. Der er ting, jeg gør ved det. Hvad med dig? Nå, men vi har tænkt os at kopiere Enhedslistens partiprogram. Okay, jeg tror ikke, vi kommer nærmere den politiske situation i SF lige nu. Tak, fordi I kommer på i middag. Bitcoin-socialist!